Så er vi klar til kamp mod Reading. Sæt min startopstilling. Jeg har skiftet ud på målmandspositionen. Jeg har sat Linehan ind i stedet for. I stedet for Greg Bayless, som spillede en rigtig dårlig kamp. Oliver Skip er røgnet ud, ind og kommet Tom Carroll, fordi vi skulle have, Solly Marsh ind i stedet for Asoro. Vi har også skiftet ud på toppen. Drysdale kom ind. Så alt i alt lidt udskiftning af heste her for at få en for at få lidt rotation, og der var en del spillere, som ikke spillede deres bedste kamp. Så ja, nu må vi se, om vi ikke kan slå Reading, der ligger nummer 21 lige pt. Det burde være en kamp vi skal vinde. Det er jeg vist ikke den helt store tvivl om. Tror på jer. Så er vi klar. Huha. Ja. Spændende kamp mod Reading. Jeg glæder mig til, at den her kamp den er overstået, så vi får nogle point på den konto, mand. Se, Newcastle ryger op som nummer 1 nu. Fulham lige bagefter. Brentford, Middlesbrough, Sheffield United, Portsmouth og så os på en 7. plads stadigvæk. Vi skal længere op. Kate Carroll, Cooper kommer frem med den. Perrington K1 for Sue. Tarik for Sue, kom nu der. Kelly med frispark, gå forbi heldigvis. Ja, der sker ikke. Vi har en del skud. Og se om det lykkes for os at få noget med for den her kamp. Jeg håber det. Molder tager den. Molder er kommet ind igen forresten. Jeg tænkte, at det er godt vel. Han er en erfaren målmand. 34 år. Ikke, ja, det er målmandsposition er ikke lige der, jeg er bedst mig nok indom. Så det undrer mig ikke, at der er gået på mål ind på mig efterhånden. Sådan, forsøg at rydde op. Det er Parrington, Cooper, Carroll, Parrington igen. Parrington. Ja. Det kunne godt gå bedre, lad os sige det sådan. Kunne bestemt godt gå bedre. Ja. 0-0 til halvlejen. Det er ikke et smukt spil, vi præsterer lige nu, det må jeg bare indrømme. Bestemt ikke et smukt spil. Vi har ikke langt nok, altså to, hvis vi scorer nu, og vinder den kamp, så kan vi faktisk rykke helt op på førstepladsen. Så tæt er den lige nu. Nolan. Det er med skidt. Det er skidt. Nu ligger nummer 10. Bestyrelsen kræver playoff. Vi skal ikke ret meget længere ned, før det begynder at blive kriminelt. Og fyringsgrund. Terry K1 kommer ud. Vi sætter Bastonen på den offensive. Tommy Doyle ryger ud. Scott Cobb kommer ind. Noget er vi nødt til at gøre. Drysdale, kom så. Skå. For hulen da. Nå, hvad gør vi? Michael Fowler. Vi må nødt til at prøve noget. Kom nok på noget gjort. 1-1. Bare lige give os 1-1. Der sker ikke noget. Prøv ikke til at ske mere i den kamp. Ja. Problemet er, hvis vi...
Problemet er, hvis vi bliver fyret, så... så giver det så bare et hak i karrieren. Siger besøgelsen. Stadig stabil. Ja. Ja, vi skal... skal vi til at passe på. Vi ligger lige her. Der er ikke langt hverken op eller ned, jo. Og det er jo kun 8 kampe. Jeg tror, det er noget andet, når vi ser efter et par kampe mere. Vi har en landskampspause her i oktober. Så vi har Fulham, Sheffield. Det er nogle af dem, vi kæmper med op top. Vi får 4 hårde kampe. Fulham nummer 3, Sheffield nummer 6, Portsmouth nummer 4 og Brentford nummer 1. Og så har vi Cardiff bagefter. Jeg tænker næste afsnit, det bliver Portsmouth, og... ej, vi skal nok videre end det. Det ved jeg ikke nu. Det må vi lige se, hvad det bliver til. Jeg spiller lidt mere kampe, flere kampe, og så må vi se, om jeg kan arbejde på at få rettet op på det her. 3 kampe, 3 nederlag i træk nu. Det er ikke godt. Det er det ikke. Jeg begynder at blive lidt bekymret nu. Det må jeg ikke indrømme. Jeg var ked af, at vi skulle væk fra... hvis vi skulle væk fra Swansea eller hvad. Det synes jeg, det vil være... det vil være træls. Nå, vi kæmper videre. Vi skal nok nå at komme i Champions League en dag. Det er der ingen tvivl om. Det er der ingen tvivl om. Vi skal nok nå det. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det var afsnit nummer 50. Et lille jubilæum. Halvt 100 jubilæum. Jeg tror aldrig, jeg har lavet så mange videoer før hele mit liv. Så det er jo fantastisk. Fantastisk, at alle følger, der følger med. Eller... de stykker, der følger med. Det er lækkert. Bliv ved med det. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Ja, vi ses en anden gang. Hej hej. Ja, velkommen til. Til Journeyman. Det... lad os sige sådan, vi er lidt i modvind. Det er altså ikke gået som det burde gå. Sidst vi var med, eller I var med, der tabte vi nogle kampe. Vi tabte mod Reading, vi tabte mod Newcastle. Siden har vi så fået smæk af Fulham, og vi har stået 2-2 med Sheffield United. Jeg prøver på at lave lidt om i taktikken. Jeg lavede lidt om i taktikken mod Sheffield United midt i kampen, og jeg fik faktisk vendt det til at være bagud 2-0 til, og lige pludselig stod 2-2. Så det synes jeg egentlig var meget godt klaret. Så derfor har jeg ændret lidt min taktik, og håber, at det er nok til, at vi kan få en sejr over Portsmouth på udebane. Næppe. Nu, jeg kæmper for det, det gør jeg. Jeg kæmper simpelthen for det. Jeg prøver hele tiden på at lave nye konstellationer i taktikken. Jeg prøver at sætte nye spillere ind. Jeg synes ikke rigtigt, at der er så meget, der lige hjælper. Nu prøver vi igen, og jeg håber et eller andet sted snart det vinder, fordi det her, det er ved at være hårdt nu. Nu synes jeg ikke, det er sjovt mere lige pludselig. Så en sejr dag vil gøre, at vi presset på mig som manager vil helt klart lidt en del, hvis nu går det lidt efter. Hvis at hvis vi kan tage en sejr i dag, det vil være så dejligt at få en sejr. Vi ligger nummer 12 pt. Portsmouth ligger nummer 7, tror jeg det var. Så lad os nu se, om vi ikke kan kæmpe for en sejr. Vi har angreb i gang. Fosu skyder langt over. Starter ikke godt. Lad os sige sådan. Starter slet ikke godt. Jeg tror godt, vi kan allerede sige, at de skal vise noget engagement. Det er skidt, det er skidt, det er skidt. Jeg skal tæt på at se, hvor. Nej. Fosu. Så, videre. Skyd. Eller aflever, undskyld. Nej. Nej.
Okay. Skæbne der. Måske blev fyret der. Man ved. Sådan der. Tariq Fasu. Score igen her i afsnit 51 af The Journeyman. Det er fedt at se. Bæk, han kunne godt være dansker. Kom nu. Tak, tak. Sådan der. Williams. Carroll. Fasu. Bøjer. Fasu igen. Skyder langt forbi. Ja, ja, vi kravler. Nu kravler vi tilbage op i imod slutspillet. Nummer 10. Og så hurtigt her kan det så gå, når man ikke lige når man lige drømmer sig lidt væk og tænker, nu kan vi godt få noget succes. Det kunne vi så ikke rigtigt. Sådan der. Oliver Skip. Jeg tror, det var en meget, meget svær kamp, det her. Jeg tror ikke nødvendigvis, at det sidste mål, det blev scoret i kampen nu. Carroll savner op. Sådan der. Lenny her. Fosu. Skyd videre. Bliv ved. Skyd. Ja. Oh. Ja, ja. Nu er en plads op. 9. plads nu. Sådan. Det er vigtigt. Kom nu, drenge. Fortsæt. Fortsæt den gode steam her. Kom så. Ellers skyder noget af banen. Det kan man også. Helt i orden. Kom så. Ah, det er altså ikke... Det er ikke kønt. Det er det ikke. Langt fra kønt. Måske skal vi prøve at tage en udskiftning. Selina. Williams. Azoro. Selina igen. Pick. Carroll. Ush, tæt på. Selina kom ud. Han er meget træt. Drysdale kom ind i stedet for Baston. Og nu kigger jeg ikke på, om der er træt. Nu skal vi bare have nogle mål her. Vi skal blive med at udbygge den her føring. Lige pludselig så kan det vende. Kom nu. Carroll. Og den. Sådan der. Drysdale. Score til 3-1, mand. Sådan. Hvor er det vigtigt, mand. Lige inden vi skal møde Brentford. At få en sejr her, det vil være så mega godt. Nu begynder jeg at blive hissig igen, ikke? Jeg begynder at leve mig lidt for meget op i det her, tror jeg. Kom så. Bliv med at kæmpe for det her. Bliv med at kæmpe. Åh, git. Jeg ved ikke, hvordan er Bayliss. Det er skidt. Den er stadig løs, den er stadig fældet. Molde, han står en fantastisk kamp. Hvor er det vigtigt, mand. Fasu. Azoro. Men nu ind over. Fasu. Linehan. Bayliss. Skal det ikke så meget. Bayliss, kom nu, spil videre. Skip. Ja. Ikke godt nok, det er det ikke. Fasu. Og så er du. Når du får en mand ud. Og dæk. Det er fint nok. Sådan der. 3-1 sejr. Det var lige nøjagtigt det, vi kom efter. En sejr, så vi kan bevare jobbet i Swansea. Det er der, vi er lige nu. Vi skal nyde hver sejr lige nu, fordi der skal ikke gå meget galt. Så begynder vi at sejle nedad igen i tabellen. Næste kamp er også en kamp, der skal vindes. Det er must win. Fordi vi skal have de her point her. Så, status efter 11 kampe, må det? Ja, vi ligger nummer 8. Ganske tilforladeligt.
Vores status er stadig stabil. På 49%. Vi er ikke urørlige på nogen måder overhovedet. På gamle mere nederlag, så begynder vi at gå den anden vej. Godt. Det skal nok blive fornuftigt, det her. Jeg er optimist. Jeg er rigtig stor optimist.